Så er det blevet tid til endnu en omgang Floorball-magasinet, og denne gang så er det de 5 hurtige, som returnerer. Vi har fundet 5 skarpe emner, hvor at Jonas Risom og jeg, vi skal forsøge at begrænse os og lade være med at snakke så meget, men være super konkrete i stedet for. Så velkommen til, Jonas Risom. Jo tak, og jeg vil lige starte med at ønske dig held og lykke. Jeg får brug for det i hvert fald. Ja, det bliver lidt af en omgang, vi skal igennem i dag. Vi har valgt at rette blikket på Herreligaen med 5 forskellige emner. Og reglerne er som altid 2,5 minut til sammen. Og 5 emner, der skal igennem, og tiden den begynder at køre, når vi starter med at snakke om emnet, og så lyder der et slutsignal, når vi ikke må snakke mere. Og emnerne er kommet på skærmen her. Vi skal igennem Swiss Model, seedingslagene i Swiss Model, Copenhagen FC, Linus Nordgren og UFK, og så skal vi snakke om kvinder i Herreligaen. Så med de ord, så kan vi jo starte tiden her og sætte i gang med seedingslagene i Swiss Model. Det er jo sådan, at Herreligaen er bygget op af det, der hedder Swiss Model, som inddeler holdene i seedingslag. Og i og med det er første år, at vi kører Swiss Model, så var der ligesom nogen, der skulle tage en beslutning om, hvilke hold skulle være i hvilke seedingslag. Der er 2 seedingslag, og de hold møder så hinanden på kryds og tværs af Storebælt. Og der har man valgt at smide 3 hold fra øst og 3 hold fra vest i seedingslag 1, og 4 hold fra øst og 2 hold fra vest i seedingslag 2. Der er 12 hold i alt, men i og med at der er flere østhold, så er det jo klart, at der vil være en skæv fordeling. Men så kan man snakke om, er inddelingen af holdene i de konkrete seedingslag så korrekt? Man har jo valgt at tage udgangspunkt i resultaterne fra slutspillet sidste år, hvor Alliancen vandt, og så har Rungsted og Benløse jo tabt i semifinalen. Så Jonas Risom, hvordan ser du det her? Fordi det er jo lidt interessant, synes jeg. Altså det er jo, jeg synes faktisk, det er fair opdelt. Der er flere hold i øst. Rækken fra øst, der kom ind, er mere kompetitiv, så det er helt fair. Plus at man har nogle hold fra vest, der trækker sig, som vi talte om tidligere i sæsonen. Så jeg synes egentlig, det er fair nok. Og jeg synes også, det her det kommer til at udligne sig hen over årene. Man ser jo, at i slutspillet, jamen, så kommer man ind og spiller kvartfinalerne igen. Så jeg synes, det er frisk, og jeg synes, det er fedt for ligaen, det her. Uden at skulle gå for meget ind på det næste emne, der kommer, så kan man sige, sådan et hold som Copenhagen FC, som jo er det hold i øst, som ligger lige uden for de 3 bedste, kan man sige. De har jo, man kunne godt være sådan lidt djævelens advokat at sige, men de har jo nyt godt af det her med at lande nede i anden seedingslag, hvor de møder lidt dårligere modstand, især fra vestaf. Nogen vil måske mene, at Rødovre næste år, altså lad os antage, at Rødovre, de ender i anden seedingslag. Hvem siger ikke, at de kan gå ud og opruste? Altså det kan alle hold. Esbjerg kan gå ud og opruste fuldstændig vanvittigt, og så står de i anden seedingslag og får en rigtig, rigtig god udgangsposition af det. Men næste år, så bliver det jo bare udlignet. Og så er det godt nok træls at være Esbjerg eller Copenhagen, eller hvem det er, og så ligge i seedingslag 1, og så har jeg mistet 4, 5, 6 stjerner. Med de ord, så drøner vi videre til netop Copenhagen FC, som jeg lige nåede at nævne en lille smule af. Copenhagen, de har jo haft en fin start på sæsonen, må man sige. Tilgang af en masse spændende spillere, og senest 2 udlændinge. En lettisk spiller, som tidligere har været i Rungsted, og en finsk bak, som kommer fra den næstbedste finske række. Hvordan ser du Copenhagen og deres sæsonstart? Jamen, de har jo vist, at de her signings, de har fået, det var noget, de trængte til. Og de har jo også vist, at de har noget kvalitet. Copenhagen er for mig, og har altid været et af de sådan, mest mærkelige floorballhold at se spille stilsmæssigt. Fordi det er så uortodoks, og så... jeg ved ikke, hvordan jeg ellers skal beskrive det en mærkelig... Men det virker, det de gør. De er så jeg synes, det er en fornøjelse også at se det. Det er friskt. Det er anderledes. Og dem, de har fået til, i hvert fald indtil videre, jamen, de har jo formået så også at adaptere til den stil, man har i Copenhagen, og og også løfte det.
Det, der overrasker mig en lille smule netop med det, altså jeg synes, de har set fine ud. De har også mødt nogle af de lidt sværere hold, kan man sige, i ligaen, og dermed ligger de nummer 2, fordi de har vundet de kampe. Men det, som der også overrasker mig en lille smule faktisk, det er netop, de har fået mange dygtige spillere. De har også nogle dygtige spillere i forvejen, og de spiller uorthodox, som du siger. Det overrasker mig en lille smule, at Oscar Eklund måske ikke har bragt mere system over dem. Fred være med, at han mener, at det bedste er at spille, som de gør nu, og som du selv siger, langt hen ad vejen virker det for dem, men jeg troede måske, at hans stil ville være lidt mere systematisk anlagt, end det her lidt mere, hvad skal man sige, coast-to-coast spil, hvor man går meget fra den ene til den anden ende, så hurtigt man kan, og spiller lidt mere satset, end, i stedet for at spille styrspil, og forsøge at have lidt mere struktur på. Jamen, jeg tror også, det handler om, at holdet og hvad skal man sige, kulturen er i en forandring. Og der skal man altså gå stille og roligt til værks, hvis man vil ændre en kultur, som er så stærk i Copenhagen, som dem har været de senere år med deres spillestil. Så jeg tror faktisk egentlig, at det er rigtigt set af ham, og at få dem til at adaptere til den her nye stil for de nye spillere, og så hen ad vejen begynde at præge dem til måske at blive mere systematisk, men det kan også være, at han bare siger, fuck it, vi kører, og det, hvorfor ikke? Det virker jo. Så skal vi snakke om Unihockey Ligaens helt store stjerne, verdensstjerne Linus Nordgren. Han har gjort sit indtog i Benløse, og man må sige, at han præsterer 28 point i 5 kampe, 14 mål, 14 assister. De kampe, jeg har set med ham, der har han været imponerende. Det er fedt at se en så dygtig spiller rende rundt i Danmark. Altså man kan bare se, at han er på et helt andet niveau. Det er jo ikke fordi han fysisk udstråler noget helt ekstraordinært, men floorball-IQ'en, kvaliteten af pasningerne, af skuddene, intelligensen, det er bare fantastisk at se. Hvad har du set? Fy for en skefuld. Altså, hold da kæft, en fornøjelse at sidde og nyde Linus Nordgren spille floorball, og som du siger, at få lov til at gøre det i Danmark, det er en fornøjelse. Det er virkelig noget, vi har haft brug for i den danske liga, fordi sådan en som Linus er med til, for det første, at højne kvaliteten, det vil sige produktet, herreligaen, den højnes af, at han kommer til. Men den højnes jo også ved, at han kan lære fra sig i Benløse, at han sætter nogle helt andre rammer til de modstandere, som skal møde Benløse, som skal have løst det her med, at der er en så dygtig spiller. Jeg er blevet kæmpe fan af Linus Nordgren, og det han gør, det må man bare let på hatten for. Jeg gad fandme godt at kunne spille floorball sådan der, det kan jeg lige så godt sige. Og det er jo også virkelig noget, Benløse-holdet har haft brug for, fordi de har mistet, man kan sige, Mathias Mortensen, David Jankowski, de har mistet en lang række spillere, breddespillere også, så Linus Nordgren har jo virkelig været den der energi-boost, de har manglet til, at, ligesom, at de stadig kan tro på deres projekt nede på Midtjylland. Jamen det er jo også, han er jo også det, de har haft behov for de senere år, altså at der kommer en spiller ind, der er så signifikant, som også kan tage noget ansvar væk for de her unge gutter, en Jonas Gylling, Sunesen, Brixager er desværre skadet nu, ikke også, men tage noget ansvar væk for dem, men måske også prikke til den kultur, som er i Benløse, som måske har brug for en version 2.0, hvis man må være så frisk at sige det, fordi man har jo haft god succes i Benløse, men det er måske også bare tiden for dem til at lige opdatere sig. Så er OFK, Aarhus FK, det næste på programmet, og man må sige, at aarhusianerne synes jeg faktisk har leveret opløftende spil. Lidt overraskende egentlig, at de har klaret sig så godt. Ja, nu vel, de har ikke fået alle de sejre, som de sikkert gerne ville have haft, men altså, de har en pokalkamp mod Frederikshavn, hvor de kun taber 6-0, og hvor de egentlig de formår at skabe noget, 6-1, formår at skabe noget, formår at give modstand til et hold, som på papiret måske burde være markant bedre end dem. Sunds taber de 7-1 til.
Ja, 7-1 er et stort nederlag, men når man ser på, hvor de kommer fra sidste sæson og forrige sæson, hvor der er det jo 10-15 mål, de har tabt med, så der er sket et eller andet i Aarhus. Det er også som om bredden er blevet større, og de må have fået nogle spillere, som jeg ikke lige helt ved, hvor er kommet fra, men der må være kommet nogle spillere fra nogle af de lidt mindre midtjyske klubber, som er taget til Aarhus for at studere eller et eller andet. Ja, der er jo kommet bredde spillere til, og man har fået en mere fasttømret stamme. Man har også gået lidt mere ind i det. Og jeg synes bare, det her push, som OFK lige netop giver med at komme ind og levere et 6-1 nederlag. Jeg synes ikke, når man specielt tager historikken i mente, at det store nederlag 6-1, 7-1, men det er jo også hæderlige floorballkampe. Altså, nu vel, man taber 11-1 til AaB, men det er en sejr, AaB hiver, altså de trækker fra. Sådan, det er ikke nemt for dem, når man sidder og ser kampen. Altså førhen, der sad man med den der fornemmelse af, at det var bare et spørgsmål om, hvornår en AaB, en Sundsmand, en Frederikshavner gad at score, jamen så skulle han nok lige sætte en enkelt mand eller to, og så satte han den op. Den har du slet ikke mere, den der fornemmelse med Aarhus, der nu begynder at levere rigtig, rigtig pænt, og det håber jeg så sandelig for den danske liga er en tendens til at tænke sig at holde i det midtjyske. Ja, fordi at, vi har 30 sekunder tilbage på det her emne. Altså, prøv lige at sætte på, hvor vigtigt ville det være, hvis Danmark kunne få en topklub i Aarhus, sådan strategisk også? Jamen, det er jo strategisk, at vi skal have topklubber i de store byer. Vi mangler Aarhus, vi mangler Odense. Så det vil have en kæmpe betydning, hvis vi kunne få de her fyrtrådene rundt omkring, og ikke bare i de små udkantsbyer, hvis man kan sige det sådan. Og apropos OFK, så skal vi til et betændt emne, kvinder i herreligaen. Vi har ventet lidt tidligere omkring vores holdning til det her, og alle skal have lov til at føle sig, som de er i forhold til køn og så videre. Men den danske herreliga har jo oplevet nærmest et indtog fra kvinderne i den her sæson, efter at reglen er blevet ændret med, at kvinder skal kunne deltage i samtlige herrerækker, som de har lyst til. Eller hvis man føler sig som en kvinde, skal man have lov til at deltage. Det skal vi snakke lidt om, fordi at rent faktisk er der jo et par spillere, som også har markeret sig. Laura de Vries, hun scorede fra Benløse forrige weekend. Hun lavede både et mål og en assist i sejren over Hvidovre. Er det bare noget, vi skal vende os til, eller tænker du, at det kun er i den her sæson, vi kommer til at opleve det her? Det kommer jo selvfølgelig an på, hvordan overledes det politiske vinde, de blæser, så lige den del, den tør jeg godt nok ikke at gøre mig klog på. Men jeg tror, det er et spørgsmål om, at den første kvinde så også bliver ramt. Altså, herrerne spiller på deres præmisser, og når kvinderne kommer ind der, så er der en skævvridning i tingene. Hvis de kan begå sig og lave point og være med på lige fod, jamen så er det jo sådan det er. Så må vi vende os til den tanke. Men jeg tror også det er et spørgsmål om, at der på et tidspunkt kommer en case, hvor der er en herrespiller, der spiller på herrenes præmisser og kommer til at ramme en kvinde, som jo ikke kan stå imod med samme fysik som mændene kan. Og så tror jeg, at der vil ske, jeg tror, det vil være gnisten, der ligesom antænder den her debat sådan rigtig for alvor, med det andet synspunkt i forhold til sikkerhed og sådan nogle ting. Jeg tror bare desværre først, at der skal et eller andet helt bims til, før at folk de vågner op. Sådan plejer det at være med de her politiske debatter. Så og det skal lige siges, jeg håber ikke at se nogen skadet. Det håber jeg ikke, der er nogen, der udleder det her. Vi har jo snakket lidt om det her med holdningen til det, så for lige at sætte lidt spot på de kvinder, der rent faktisk så har været i ligaen, så har Esbjerg haft de har haft en målmand med. Hun præsterede en assist i den kamp, hun startede i. Hun har været med senere hen også. Så har Aarhus haft en kvinde med, og så har Benløse senest haft en kvinde med. Så de begynder at poppe op flere steder. Så
Og held og lykke til dem, skulle man til at sige, og interessant at se, hvad udviklingen hvor den tager os hen, når der skal være årsmøde i foråret. Og med de ord, så nåede vi jo til vejs ende på de 5 emner. Giv det godt, giv det skidt. Har du en holdning til vores præstation, eller til nogle af emnerne, vi har vendt, så deltag endelig i kommentarfeltet. Eller nye emner for den sags skyld. Husk at holde det sobert og ingen personangreb. Det her, det er floorball-debat og ikke persondebat. Så med det, så vil jeg sige tak for i dag, og så ses vi i næste afsnit.